Hvordan omsætter man viden til praksis i indsatsen på botilbud? Det er ikke altid så enkelt. Derfor har KL og Socialpædagogerne bedt VIVE, det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærd, om at udarbejde et inspirationskatalog målrettet ledere og medarbejdere på botilbud for at styrke den vidensbaserede praksis. Her i filmen kan du se, hvordan Bo og Naboskab Vordingborg Møn arbejder med at omsætte teori til praksis. Bo og Naboskab har valgt at arbejde ud fra den neuropædagogiske tilgang på botilbudsområdet i Vordingborg. Når man arbejder neuropædagogisk, så arbejder man ud fra nogle udviklings- eller nogle screeningsmaterialer, vi har fået udarbejdet af vores neuropsykolog. Og der går vi ind, og vi som pædagoger går ind og udfylder de her screeningsmaterialer, og så finder vi ud af, hvor har folk sandsynligvis en skade op i hjernen. Ideen til at bruge neuropædagogik opstod for 14 år siden. Dengang var Birgit Hansen lige blevet ansat som faglig leder. Hun gik i gang med at undersøge, hvilke metoder medarbejderne brugte i arbejdet med udviklingshæmmede borgere på bostederne. De medarbejdere, der var ansat her, de gjorde det ud fra det, der virkede. De tog lidt her og tog lidt der, men de kunne ikke sådan sige til mig, jamen vi bruger rendyrket den og den metode. Og så gik jeg hjem og gik i tænkeboks på det. Birgits valg faldt på neuropædagogikken, fordi den rummer en pædagogisk tilgang, der respekterer borgerens begrænsninger og udfordrer deres potentialer. Og hun ville gerne skabe en fælles referenceramme hos medarbejderne i forhold til at forstå og møde den enkelte borger og de pårørende på en værdig og anerkendende måde. Og det var faktisk der, hvor jeg tænkte, jamen det er det, de gør. Eller vi forsøgte at gøre det. Fordi at vi vidste jo ikke rigtigt, hvordan vi skulle arbejde med det. Fordi der var udgivet en hel masse litteratur omkring det. Men der, hvor jeg fandt svar, det var i Susanne Freltoftes bøger. Og det var hjerner på begynderstadiet. I samarbejde med neuropsykolog Susanne Freltofte blev det første hold på 12 medarbejdere uddannet i 2011. De er blevet frontløbere, der kan støtte de andre, når der laves screeninger, og en enkelt medarbejder har en ekstra grundig uddannelse i neuropædagogik, så han kan undervise nye ansatte. Medarbejderne er derfor klædt på til at udrede den enkelte borgers hjernemæssige udvikling og kompetencer. Kim fungerer han bedst i en-til-en situationer? I hverdagen foregår arbejdet sådan, at der på den enkelte borger bliver lavet en neuropsykologisk screening, som skal vurdere, hvilke kompetencer borgeren har, så der ikke stilles for høje krav. Det bruger medarbejderne så i konkrete hverdagssituationer. I sidste ende skal arbejdet give mere livskvalitet til den enkelte. En ting, der er svær at måle, men Birgit Hansen har alligevel nogle meget konkrete tal, der viser succes. Det, man kan måle på, det er antallet af magtanvendelser. Dengang, da vi gik i gang med at lave målinger på det, der gik vi faktisk fra at have 360 magtanvendelser om året til nu i dag 0 magtanvendelser. Gik ind og lavede en opfølgning på medarbejdernes sygefravær. Den gik fra 5,5-6% til i dag 1,8-2,2. Så man kan sige, at det er sådan nogle faktuelle ting, som er til at måle på. Og medarbejderne kan også se, at den neuropædagogiske tilgang gør borgerens hverdag nemmere. Det har gjort en tydelig forskel at tilrettelægge indsatsen på baggrund af den neuropædagogiske viden. Vi kan klart mærke, at jo hurtigere vi får lavet de her screeninger, jo hurtigere kommer vi ind. Vi har haft en masse nye beboere, der er flyttet ind, og jo hurtigere vi har lavet de her screeninger, jo hurtigere har vi kunne spore os ind på dem, og rent faktisk gjort, at deres hverdag bliver stille og rolig. Og måske at der ikke er så mange, hvad skal man sige, udadreagerende adfærd, fordi vi kan stoppe dem, inden de når derud, hvor det er, vi måske skal bruge en magtanvendelse, eller at de får den her udadreagerende adfærd. Bo og Naboskab Vordingborg Møn har på den måde kunnet se konkrete resultater ved systematisk at inddrage den aktuelt bedste viden fra neuropædagogikken, og på den måde få viden om de specifikke borgere. Forskning viser, at det er en afgørende forudsætning for at sikre kvalitet og udvikling af praksis, at man netop arbejder systematisk med inddragelse af viden. Vil du vide mere, kan du læse videre i Socialpædagogerne og KL's inspirationskatalog om vidensbaseret praksis på botilbud. Du kan downloade det her.